Mia, Mia. Ja, skat. Kom lige. Du skal lige se, hvad vi skal have at spise i aften, skat. Har du købt en overraskelse? Ja, kom og kig. Ej, hvor spændende. Jeg glæder mig til at se, hvad det er. Hvad må det kan være? En god overraskelse? Det er det nemlig. Det er krabbekløer. Nej, jeg glæder mig. Krabbekløer. Vi skal lige have dem på grillen. Jeg tror, det bliver rigtig lækkert. Altså Frank, du ved jo godt, jeg ikke er så meget fortænkt på grillen. Altså, de der briketter er jo ikke så sunde, siger de. Det er nemlig rigtigt, Mia. Men nu skal du høre, jeg har købt en ny slags grill, der ikke bruger briketter, men kul. En ny slags grill? Jamen altså, Frank, det skulle vi da have snakket om først, synes du ikke? Jamen, det var fordi, jeg tænkte, at jeg havde været inde og læst på sådan et internetforum, der hedder Grillguru. Og der læste jeg om sådan en ny type grill, man kan få nemlig. Nå, okay. Jamen, hvad er det så for en? Nu skal du se, Mia. Den er lige herude. Kom med ud i udkøkkenet. Det er den. Hvad siger du så, Mia? Ja, den er da godt nok pæn, Frank. Men altså, er den ikke dyr? Jamen, det er jo det, der er så fantastisk ved det jo. Den er jo ikke specielt dyr, og maden, den smager simpelthen bare bedre end alle mulige andre slags grill. Jeg kan jo godt se, at det er rigtig kul i, og ikke briketter. Men hvad gav du for den? Det skal du ikke spekulere så meget på, hvad den kostede. Den kostede et par tusind deromkring. Ja, måske 4, måske deromkring. 4.000 for en grill? Om så 4,5 da. Og så plus bordet, ikke? 4.500. Og så plus bordet. Er det træbord? Det er nemlig rigtigt, Mia. Det er det træbord. Nå, jamen, jeg håber der på, at det bliver nogle lækre krabber. Så det er nemlig rigtigt, Mia. Det bliver rigtig, rigtig lækker mad, vi skal have i aften. Se, det er rigtig kul, vi skal lave på, og ikke de der briketter, du ikke kan lide, Mia. Jamen, det satser vi på. Jeg glæder mig rigtig meget. Krabber. Jamen, så går jeg lige ind og henter nogle tændstikker og noget optændinger og tænder op i vores nye lækre Kamado. Du kan godt glæde dig, Mia. Krabber på Kamado. Nam, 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 nam. Ja, det er jo om at gøre det, før alle de andre, ikke også, Mia? Jo, det er nemlig rigtig, Frank, det har du ret i. Hvor skal vi småse? Ja, skal vi komme i gang? Ja!